Kære partifæller, det er præcis i disse dage, 50 år siden, jeg meldte mig ind i Socialdemokratiet. Jeg meldte mig til kampen for at fastholde og udvikle det mest lige, trygge og retfærdige samfund, der er skabt i menneskehedens historie. Det er en kamp, der altid skal føres. Altid skal føres til forsvar for de svage og udsatte, og altid skal være kritisk over for velbjergede, når de påstår, at samfundets hjul kun kan køre rundt, hvis netop de bevarer deres privilegier. Jeg vil fortsat gerne give en hånd med. Derfor tager jeg en tur til sammen med jer i det kommende folketingsvalg. Vi ved, det bliver en hård dyst, men vi skal vinde. Jeg går til kampen med de samme idealer. Jeg må ikke stjæle taletiden. Jeg går til kampen med de samme idealer og de samme håb som for 50 år siden. Vi skal vinde ved klar sammenhæng mellem idé og hverdag. Vi skal vinde ved vilje til at tale åbent om problemer og udfordringer. Og vi skal kunne forklare sammenhængen mellem vores holdninger og de kompromiser, der altid er det politiske livs vilkår. Da vi lavede den socialdemokratiske lidskommission i starten af 70'erne, havde vi et citat på bagsiden af bogen, der hedder følgende. Anarkiet i det økonomiske liv, den frie konkurrence, gør først og fremmest kammeraten til fjende, bryder tillidsforholdet mellem mennesker og udrydder enhver naturlig trang til gensidig hjælp og fremkalder i os en frygt, som dræber enhver medfølelse og al evne til at tage del i andres glæde. Det var Einstein, der sagde det. Måske det mest begavede menneske, kloden havde i det 20. århundrede. Han forstod, at den utøjlede konkurrence og den uhæmmede grådighed menneskeligt set er en blindgyde. Det gode, det effektive samfund skabes kun, ikke kun af økonomiske incitamenter. De borgerlige mener, at man kun kan få de rige til at arbejde ved at sætte dem ned i skatter, man kan kun få de fattige til at arbejde ved at sætte dem ned i ydelser. Vi mener, at mennesker oftest gør det rigtige, uden at få en kontant belønning eller straf. Og vi skal ikke få de lamme til at løbe eller de blinde til at læse ved at tage penge fra dem. Det samfund, vi har bygget, bygger på en social kontrakt om pligter og rettigheder. Du skal yde, hvad du kan, men du skal ikke drives i armod og væk fra hus og hjem, fordi du ikke kan få lov til at bruge dine talenter. Vi tror ikke på velhavernes bekvemme påstand om, at det er gratis at afskaffe deres topskat. Vi tror ikke, at den eneste lykke er voksende privatforbrug via skattelettelser. Vi vil i stedet være garanten for, at der leveres mere uddannelse, sundhed, børnepasning og ældreomsorg, som vores formand lige har fortalt. Vi ved, at de fleste mennesker i Danmark er enige med os. Og derfor skal vi socialdemokrater også med høj og klar røst sige til vores partnere i EU, historien giver alt for få eksempler på, at man blot ved at skære ned og spare, kan få orden på de offentlige budgetter. Derimod er der alt for mange eksempler på, at en sådan politik giver vind i sejlene til farlige og ekstreme politiske bevægelser. Den rigtige orden i statens finanser kommer kun, når folk kommer i arbejde og derfor skal have mindre og kan yde mere til fællesskabet. Og så vil jeg slutte, jeg overskred min taletid, jeg vil sige, frygt ikke bogen, der kommer i den kommende uge. Det vil vise sig, at I er enige mindst 97% i alt, hvad der står i den. God kongres.